Okay. Altså, hej. Jeg er lidt nervøs lige nu, men det her det er mit covernummer. Ja, I har sikkert hørt den. Louise Rapp med Nye Dage. Jeg er lidt nervøs. Det er Nye Dage. Det er Nye Dage. Jeg kan tv-glad, jeg kommer, alle være med, jeg kommer. Jeg kan lide, jeg er 11 år, og hvis jeg skider, og her giver den altid op, kan tro. Jeg elsker fester, de vilde fester, tag med vej til de store fester. Oh, i, oh, oh. Jeg tv-glad, jeg kommer, oh, i, oh. Alle være med, jeg kommer, oh, i, oh. Jeg tv-glad, jeg kommer, oh, i, oh. Alle være med, jeg kommer, okay. Alle, nu skal I høre min stemme. Jeg kan give den op, for jeg er basketballier. Og så går vi amok. Oh, yeah! Jeg tænker!